Speed up one gang again.
omkring en for meget, bare en lille overtræd, det er okay. Ja. Stenudslag. Oh. Og sidde lidt imod stenudslag. Ja. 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 Ja, det er godt. Højre ben, som hun drejer. Ja, godt. Åh, det er lidt for stærkt. Til væggen igen, så stil hende lidt udad igen en gang. Jeg skal få lov til at gå for meget til højre. Så stil bare lidt til højre nu. Udad. Skulderen lige på en skulder til højre.